Isbryderordningen. Isbryderordningen giver virksomheder mulighed for at ansætte nyuddannede personer med handicap i et job med et dertilhørende løntilskud. Formålet med ordningen er at give nyuddannede personer med et handicap, og som endnu ikke har haft chance for at arbejde inden for deres fag, en mulighed for at få erhvervserfaring inden for faget. Ansættelse kan ske i både private og offentlige virksomheder, og støtteordningen kan bruges umiddelbart efter, at personen er blevet færdiguddannet, og hvis personen efter endt uddannelse er ledig. Løn og arbejdsvilkår skal være overenskomstmæssige. Eller hvis virksomheden ikke har en overenskomst, skal det svare til, hvad der vil være gældende ved en overenskomst. Målgruppen er personer med handicap, som har en uddannelse af mindst 18 måneders varighed. Dette er kravet for at få isbryderordningen. Og dem, der endnu ikke har opnået ansættelse i op til 2 år efter uddannelsesafslutning, kan også få isbryderordningen. Jobcentret skal udarbejde en jobplan i samarbejde med personen, inden indsatsen iværksættes.